Den 22. december kl. 23.15 fik Hodder igen besøg af Feen. Han havde sagt farvel til sin far, der var kørt lidt senere, end han plejede på grund af julen, hvor han og Hodder også skulle have tid til at hygge sig lidt og lave konfekt og julestads. Hodder havde fundet en stor, meget smuk grankogle, som han skulle have med i skole til sidste time inden jul, hvor de alle sammen havde et eller andet med til Asta K. Andersen som en slags julegave, eller for at sige undskyld for alle de gange, de havde forstyrret hende i hendes frokostpause. Grankoglen var sådan set ikke noget særligt, men Hodder havde malet det sølvfarvet med lidt cykelmaling, han havde fundet i kælderrummet. Nu havde den også en blå sløjfe på og en grøn fjer, der havde siddet omkring Hodders pande, dengang han var Sitting Bull. Hodder havde vinket farvel til sin far og siddet en halv times tid i vinduet og ventet på, at den blå hund skulle dukke op, da han pludselig blev så søvnig. Han lagde sig i sin seng og tænkte på Lola med den røde mund og Big Mac Johnson, som var så glad for at rime, da et lys slog hen over loftet. Hodder satte sig op i sengen og så på Feen, der svævede ned i hjørnet, præcis som hun plejede. Hvis jeg må starte med at sige noget, sagde Hodder, for der er visse problemer, og nu er det jul. Hodder, din natsværmer. Ja, det har vi ligesom hørt før, men det var det, jeg vil sige. Jeg når ikke at frelse hverken verden eller Guambilua før efter nytår. Jeg har simpelthen ikke tid. Vi har endnu ikke lavet romkugler, og i juledagene skal vi rejse til hovedlandet. Kort sagt, jeg når det ikke. Vil det være okay, hvis vi udskyder det hele til januar? Fien svarede ved at svæve helt hen til Hodder, der skubbede sig bagud i sengen. Hodder, du er den udvalgte. Du skal frelse verden. Jamen, som sagt, så er der romkugler og juletræ, indkøb og rengøring. Verden, Hodder, verden, se på mig. Hodder trak dynen op til hagen og stirrede på Fien, der ikke plejede at være så direkte. De før så iskolde øjne var nu milde og varme, nogenlunde som at se ind i kalenderlyset. Hodder klippede med øjnene. Du er måske slet ikke utilfreds med mig, hviskede han håbefuldt. Fien lagde sin hånd om hans kind. En berøring nogenlunde som af en blød pude. Hodder kunne ikke lade være med at lukke øjnene. Det føltes så behageligt. Hun omfavner mig, tænkte han glad. Fien giver mig et knus, og hendes favntag er som at blive puttet af en mor og en far i en stor varm dyne. Hodder, hviskede Fien med munden tæt på Hodders øre. Der er ikke langt at gå. Er der ikke? Nej, der er ikke langt at gå. Meget kortere, end du tror. Men verden, hviskede Hodder, verden ligger jo enormt langt væk, gør den ikke? Nej, Hodder, det gør verden ikke. Men Guambilua, der er ingen, der kender Guambilua. Jo, jeg gør, Hodder. Og det er klogt af dig at starte med Guambilua. Men Hodder, hør godt efter. Hvis du ikke kan komme til Guambilua, så var det måske en idé, at Guambilua kom til dig. Hodder åbnede øjnene, han kunne ikke se Feen mere. Det var meget, meget mærkeligt, for han følte, at han sad midt inde i en stor varm kærte, midt inde i Feen, eller i hvert fald midt inde i et lys, der langsomt brændte, langsomt smeltede og spredte alverdens varme. Og i det samme fik han øje på hendes ansigt, der passerede som et svagt vindpust. Du er vægen, Hodder, sagde hun. Du er vægen, midt i den mørke, mørke verden. Da han vågnede næste morgen, var det faktisk buldermørkt udenfor. Han plejede at høre, når hans far kom hjem, men Hodder havde ikke hørt noget denne nat. Hurtigt listede han ud af sengen og ind på farens værelse. Faren lå som ventet i sengen med ryggen til Hodder. Der var en god lugt omkring ham af benzin, klister og natteluft, og Hodder gav ham et lille kys på kinden. Bagefter lavede han morgenmad og skrev på en tegning af en stor gul sol. Godmorgen, far. I dag er en særlig dag, for jeg er vægen i lyset. Kærligst Hodder, din enbårne søn. P.S. Jeg har husket gaven til fru Andersen. På vej til skole fik Hodder øje på Alexander, der havde fået et helt nyt vintercykelsæt med selvlysende trøje og lange blå termostøvler, som passede til pedalerne. Han lå og zigzaggede foran de andre fra klassen, der gik ude på vejen. Hodder holdt sig lidt på afstand og tænkte, at det på mange måder var en dejlig klasse, han gik i. Han kunne se Gamma Goodman Dontier, der havde en pelshue på, og Philip, som havde en bold under armen. Det var en god klump børn, og de var alle sammen velklædte, i hvert fald fornuftigt klædte, som Hodder havde skrevet til sin farfar, da denne spurgte til Hodders kammeratskabskreds.
Nu fik Alexander øje på ham og vendte cyklen rundt, og roligt cyklede han hen til Hotter og kørte rundt om ham. Og de andre kom også til. Alex sagde, du ved godt, det er sidste skoledag inden jul, ikke Hotter? Og sidste skoledag vil man jo gerne have, at ens lærer bliver lidt glad. Det håber jeg, du kan forstå, Hotter. Hotter nikkede. Derfor har vi besluttet, at du klapper fuldstændig i, når vi når til fru Andersens time. Og hvis du ikke tror, du kan det, så synes vi hellere, du skulle vende jer om og så gå hjem. Jeg vil helst med til den sidste time, sagde Hotter stille, og jeg lover, jeg nok skal klappe helt i. Ikke et ord. Du skal nærmest være usynlig. Sværg på det, Hotter Jacobsen. Hotter så på Alex og sværgede. Kamma kom hen til dem. Hotter, sagde hun, har du husket et lys? Det gik op for Hotter, han havde glemt det stearinlys, de skulle have med i skole til den sidste time inden jul. Det lå hjemme på køkkenbordet. Faktisk lå der en hel kasse fra Netto, der kørte med et slagtilbud herop til jul. Så er det afgjort, sagde Alexander. Så er det fuldkommen afgjort. Hotter går ikke med til den sidste time. Vi andre har nemlig hørt efter i timen, og selvfølgelig husket at tage et lys med. Og vi vil ikke se dig sidde uden lys. Og vi skal ikke have den time ødelagt. Der må gerne være lidt format over det. Format, Hotter. Kunne jeg ikke låne et lys, hviskede Hotter. Låne? Er du blevet bimsmand? Tror du, vi er dine barnepiger? Vi går i skole, Hotter Jacobsen. Vi er her for at lære noget. Vi er her for at blive dygtigere. Vi vil kort sagt gerne lære at overholde en aftale. Smut hjem med dig. Du hører ikke til her i vores gruppe. Du har ikke formatet. Hotter så på Alex og viskede et eller andet. Kamma spurgte, hvad det var, Hotter sagde. Alexander så alvorligt på Hotter, men smilede så. Han siger, han er en væge. Tak skal du have, mand. En væge. Vi er dem, der er skrevet, da du går hjem, Hotter. Og du dukker ikke op igen før efter nytår. Forstået? Forstået, spurgte jeg. Hotter så på Alexanders cykel, og han nikkede. Forstået, sagde han så. Heldigvis kunne Hotter nu høre sin farfars myndige stemme, der gik igennem helt fra hovedet af landet. Hotter, sagde han, jeg forstår det sådan set godt. Selvfølgelig skal du gøre, som der bliver sagt. Alexander er en fornuftig dreng. Se blot på hans fornuftige cykel. Og fejlen, Hotter, fejlen er jo din. Ja, fejlen er min. Man må tage den slags nederlag som en mand. Jeg håber, der er lidt jyde i dig, så du forstår, hvad farfar mener. Jeg forstår, hvad du mener, men jeg ville så gerne have været med til den sidste time, for jeg ville have givet fru Andersen grankoglen som tak for i år, fordi jeg så mange gange har spoleret hendes frokostpause. Grankoglen, sagde farfaren. Skal du gemme, så den kan minde dig om din forsømmelse? Farvel, Hotter. Vi ses mellem jul og nytår. Så får vi også en mandfolkesnak. Ja, farvel, farfar. Hotter var nået ned til gadehjørnet, da han hørte skoleklokken ringe ind. I nat, sagde han til sig selv, vil jeg gå en lang tur med en blå hund. Det har den fortjent. Den savner mig sikkert. Og det er også længe siden, jeg sidst har set noget til Lola. Hun savner mig nok også. Hvor er der mange, jeg har forsømt på det sidste. Han var nået helt ned til bageren, hvor han standsede et øjeblik for at stå og nyde synet af klejner og honningkager, der fyldte det flotte vindue. Han kunne se sig selv i ruden. Bag ham stod Philip. Det gav et sæt i Hotter, der langsomt vendte sig om og så på klassekammeraten. Du kommer for sent til sidste time, Philip, sagde han. Philip svarede ikke, men tog hånden ned i lommen og rakte Hotter et eller andet. Hvad er det, spurgte Hotter. Et lys, svarede Philip. Hotter stirrede på ham. Jamen, hvad så med dig selv, mumlede han. Men du har måske 2 lys med i skole? Philip rystede på hovedet. Nej, sagde han. Men jeg tænkte, vi kunne dele det, vi har. Hotter nikkede og slog ud med armen og smilede og blev alvorlig og sagde, at det med romsneglene slet ikke var noget problem mere. De var nemlig lagt på hylden. Ja, faktisk så snakkede han om romsnegle helt ned til skolen, hvor han og Philip kom 5 minutter for sent til fru Andersens time. Hun blev ikke vred, for det var jo sidste time. Sæt jer ned alle sammen, sagde hun, så slukker vi lyset i loftet og tænder vores lys. Alex rejste sig op. Lige et øjeblik, sagde han. Hotter har ikke noget lys med. Asta K. Andersen så på Hotter. Er det rigtigt, Hotter? Har du glemt dit lys? Hotter nikkede. Så vi har sagt til ham, at han altså ikke skal være med. Alex lagde armene over kors. Og i det samme satte Philip sit lys, så det stod mellem ham og Hotter. Vi deler mit lys, sagde han fast. Mig og Hotter. Fru Andersen så på Philip meget længe. Så sugede hun pludselig læberne indad og vendte sig om og skrev på tavlen med store bogstaver. Glædelig jul.